Prøv igen. Jeg skal bevise, at andengradspolynomiet ax i anden plus bx plus c, det bliver divideret, eller det bliver differentieret til 2ax plus b. Altså en simpel differentiering, der hedder, at funktionen c, som vi også har stående deroppe, den bliver differentieret til 2ax plus b. Og hvis vi kigger på det her, så kan vi jo se, at vi tager potensen ned foran a minuser med 1, sådan så der kommer til at stå 2ax opløftet i første, altså bare 2ax. Herover bx, konstanten frafalder, sådan så der bare står b, og herover c forsvinder også. Så det vil sige, at vi står tilbage med 2ax plus b, og det er det, vi vil prøve at bevise. Og til det har vi 3 trin herovre. Den første er, at vi prøver at finde DSY. For at finde DSY skal vi have nogle x-værdier. De x-værdier kalder vi x0 og x0 plus h. H værende den forskel, der er på dem, hvis man viser det grafisk i koordinatsystem. Så vi skal starte med at finde delta y. Delta betyder forskel, så vi skal altså finde forskellen på de her to. Så det gør vi ved at smide de to ind i vores funktion, altså et andengradspolynomie, trækker fra hinanden. Det kan man fx vise sådan her. Så står det heroppe. Det er altså vores x-værdierne her. Det kunne man jo vise sådan her. Yes, det er det. Så vi smider vores x-værdier ind i andengradspolynomiet. Vi starter med x0 plus h. Vi siger minus parentes a plus 0 plus a x0 i anden plus b x0 plus c parentes. Yes, sådan der. Godt. Det her udtryk, det kan selvfølgelig reduceres, og man kan starte med at omregne det her, eller udtrykke det anderledes, ved at man kvadratsætning a, som lyder, står herovre, a plus b i anden, lige kvadratet på første led, plus kvadratet på andet led, plus dobbelt produkt. Og i forbindelse med vores udtryk herover, x0 plus h i anden, så kommer den til at hedde, her. Kvadratet på første led, 0 i anden, plus kvadratet på anden led, h i anden, plus 2 gange det dobbelte produkt. 2 x0 h. Godt. Så det sætter vi ind på x0 plus h i andens plads. Så vi siger a, så kan den lidt op. x0 i anden, plus h i anden, plus 2 x0 h. Godt. Så kan vi kigge på næste led. Der kan vi allerede gange b ind i parentesen. Så vi siger b gange x0 og b gange h. Så vi siger, kommer til at hedde b x0 plus bh. Yes. Og c'et bliver selvfølgelig bare stået. Der kommer til at stå plus c. Godt. Det var f x0 plus h. Hvis vi så går videre til f x0, så kan vi se, at det er en minusparentes. Den kan vi ophæve ved at ændre fortegn
Det er alle parenteser. Så vi siger minus a x0 i anden plus a plus minus b x0 minus c. Godt. Så kan vi selvfølgelig reducere udtrykket for vores kvadratsætning endnu en gang ved gang a alle med. Så vi siger ax0, det bliver ax0 i anden. Nej, a gang ax0 i anden bliver ax0 i anden. A gang h i anden bliver ah i anden. A gang 2x0 h bliver 2x0 ha. Godt. Så vi siger a 0 i anden plus a h i anden plus 2 0 a plus b 0 plus b h plus c minus a x0 anden minus b x0 minus c. Det er selvfølgelig et meget langt udtryk. Vi kan reducere endnu en gang. Kigger her. Minus c går ud plus c minus bx0 går ud plus bx0 minus ax0 i anden går ud med ax0 i anden. Og vi står tilbage med et udtryk, der hedder ah i anden plus 2x0 ha plus bh. Det vil sige, at vores delta y altså kan udtrykkes ah i anden plus 2x0 og 2x0 på a plus bh. Godt. Så det er vores udtryk for delta y. Godt. Hvis vi går videre til den næste trin, som er, at vi skal sætte delta y over h, så kan vi skrive den op. Den kommer til at hedde ah i anden plus 2x0 ha plus bh over h. Godt. Der kan vi reducere igen. Vi kan se, at h i nævneren går ud med et h på hvert led i tælleren. Så vi kan se, at h går ud med et h her, h går ud med h her, h går ud her. Så det her udtryk hedder ah plus 2x0a plus b. Godt. Så det er altså vores delta y over h. Hvis vi så kigger på vores tredje trin, lig delta y over h, hvor h går mod 0. Der sætter vi simpelthen bare 0 ind på h's plads. Altså her. Det vil sige, at det her var trin 2. Så er trin 3, altså så kan jeg hive mere med den her. Det er godt. Gør ikke. Ja. Så er trin 3 altså simpelthen, at vi bare sætter 0 ind på h's plads. Så den kommer til at hedde a gange 0. Dobbelt til a gange 0 plus 2x0a plus b. 2 0 a plus b. A gange 0 er selvfølgelig bare 0. Hvilket vil sige, at vi står tilbage. Gør det sådan her. 0. A gange 0 giver selvfølgelig bare 0, hvilket vil sige, at vi står tilbage med 2x0a plus b. Hvilket også var det, vi differentierede vores andengradspolynomial til. Ja, så har vi bevist, at et andengradspolynomial differentieres til 2xa plus b.